Jamen, jeg hedder Thomas Eriksson, og jeg startede et firma, der hedder Make, på baggrund af nogle af de rigtig gode idéer, vi fik. Jeg har blandt andet haft James som underviser, og det er en mega fed uddannelse, den kan jeg råde alle til. Jeg har så toppet den op med... fuck it, det tager jeg lige bagefter. Min agenda, det er baggrund, hvorfor jeg startede Make, hvad vi laver, og hvordan vi kom fra en idé til et produkt. Så vil jeg snakke lidt om de problemstillinger, sådan lavpraktisk, vi har været stødt ind i, og nogle gode råd, som jeg vil give videre, som jeg opdagede er vigtige, som jeg ikke vidste, da jeg gik ind i det her kæmpe projekt. Vi startede med det med vores idéer og sådan noget for 2-3 år siden nu, så vi har været igennem en masse, så det var nogle gode tips. Og så research, et godt produkt sælger ikke sig selv, og det er også det Jesper Lachmann har været inde over alle de andre, der har været i dag og snakke, at selvfølgelig skal der være noget dokumentation for det, man laver. Og ikke bare, at man selv synes, det er en god idé. Og så lidt af vores op- og nedture, og så lidt tips og tricks, og så selvfølgelig spørgsmål. Og spørgsmålene, der fyrer I bare løs. Jeg tror, det her går sådan okay stærkt i forhold til de andre præsentationer, men det er fordi, jeg gerne vil lægge op til en masse spørgsmål. Jeg kommer ikke så meget ind på dybden af vores produkter. Det må I endelig bare spørge ind til, hvis I har nogle spørgsmål. For mig der handler det lidt om at snakke om, hvordan vi er kommet der, hvor vi er. Men jeg hedder Thomas Eriksson, jeg er 28 år gammel, jeg er uddannet multimediedesigner, og så toppede jeg den op med en BA på E-Concept, som med en retning, der hedder Blue Track, som er forretningsorienteret. Hvad lavede jeg før? Der lavede jeg ikke så meget, jeg vidste ikke, hvad jeg ville. Men det fandt jeg hurtigt ud af, og det var jo super fedt. Jamen, hvordan er jeg kommet hertil? Det er jo mit fine kontor. Der sidder Rune, en af mine programmører. Vi har fået lidt flere, fået 2 mere nu, og så har vi en designer på os. Så det er jeg glad for. Så noget, at vi har noget at lave. Jamen, hvorfor Make? Jamen, det var jo mit værktøj. Make er mit værktøj til at få realiseret idéer og projekter. Og det tror jeg også er vigtigt, at man tænker det som. Altså, det er jo selvfølgelig derfor, man har et firma. For mig der er det ikke så meget pengene. Det er jo selvfølgelig det, der er vigtigt. Men det er det der med at kunne komme ud og lave noget, man tror på, og som andre også tror på. Og det bruger jeg mig ikke til. Og så er det jo fedt, at man kan leve af det også. De produkter, vi har lavet, det er, at vi har lavet en medicinberegner. Den kalder vi for Medcal. Så har vi lavet en ungechat, som vi har skiftet lidt navn på. Den hedder stadigvæk ungechat, der hvor den bliver brugt. Men vi er ved at udvide den, og den kalder vi så for ShareCare-platform nu. Og så har vi noget, der hedder Søg Medicin, som er et projekt, vi startede med Hekla ude på OH, som er apoteksafdelingen på OH. Så lavede et logistiksystem, som slet ikke har noget med welfare tech at gøre, som var en gut, der kom til og sagde, kan vi ikke lave det her? Og så tænkte vi, det kunne vi godt. Det er gået lidt dødt, men vi har fået bygget det, så det har vi sådan lidt lagt på hylden og koncentreret os om vores andre produkter. Så har vi lavet et app til Nyborg Slot, som lancerer den 1. april, som egentlig var vores første projekt med første kontrakt, vi fik, og som var grundlaget for, at vi kunne økonomisk starte Make. Så det er vi også rigtig stolte af. Jeg vil lige snakke lidt om produkterne kort. Medicinberegneren, den kommer jeg lidt ind på her i præsentationen, og det er en medicinberegner. Det er ikke den dybe tallerken, vi har lavet, men det er egentlig nogle formler, som er almindeligt kendte af alle sygeplejersker, læger, som egentlig bare vi har sat dem i orden og stillet nogle krav til personalet, når de skal lave deres udregninger for at minimere utilsigtede hændelser. Vores ungechat er et socialt netværk, som skal mindske ensomhed mellem patienterne og fjerne nogle af de grænser, der kan være på et hospital. Mange af os er opdraget til, at når vi er på et hospital, så belemmer man ikke sine medpatienter. Eller også har man nogle ting, man synes, der er pinlige, især hvis det er unge mennesker, som man ikke vil snakke med folk om. Og grunden til, at vi har lavet den her platform, det er simpelthen for at få fjernet nogle af de her barrierer. Vi tilbyder, at patienterne kan være anonyme, de skal inviteres til personalet, men det kommer jeg lidt ind på. Og så kan de simpelthen snakke på kryds og tværs om whatever. Det behøver ikke at være sygdomsrelateret, det behøver ikke at være så negativt det hele. Det er egentlig også bare en kommunikationsplatform. Mange har spurgt mig, hvorfor ikke bare Facebook? Altså det er jo perfekt, der er alle. Og der har vi nogle meget gode svar, synes vi selv, på hvorfor det ikke er sådan. Det største problem, det er reklamer. Der er intelligente reklamer på Facebook, og det vil sige, hvis det der bliver snakket om henvender sig omkring sygdom, jamen så vil du typisk kunne være udsat for, at der kommer medicinalfirmaer annoncer ind, og det vil vi helst ikke have blandet sammen med. Nummer 2 er, at du er ikke anonym.
Og det ser vi som noget, der er meget vigtigt, at man kan være, for at man også har fundamentet for at kunne snakke om det, man har lyst til. Det tredje er også, at man skal inviteres til en gruppe, og man skal lige vide, at der er en gruppe. Og hvad gør man bagefter? Så kan man jo egentlig stadigvæk blive ved med at snakke i gruppen, selvom det ikke er relevant, og folk har ekstremt nemt ved at dele det. Man kan altid dele ting, hvis man vil. Det kan man også her. Man kan trykke Ctrl-C og så Ctrl-V, hvor man nu vil. Vi mener bare i og med, at dem, der så også er inde på platformen, er anonyme, så er det ikke det største problem. Og det er også det, vi har fået at vide fra dem, der bruger det. Søgemedicin var et oplæg i forbindelse med, at vi skulle selvfølgelig have verificeret vores medicinberegner. Så vi var over på Hekla, farmaceutisk afdeling, som skulle verificere den, at den regnede rigtigt. Det var vi nu meget sikre på, at den gør, men der er selvfølgelig en certificeringsproces, og det er også meget fint. I den forbindelse så møder jeg en, der hedder Thomas Croft, som siger, at de har en kæmpe stort PDF-dokument med alt det medicin, der er på sygehuset. Og de får opkald fra sygeplejerskerne om, hvor er det, de skal bestille det, hvad er det for nogle typer, de har det i, osv. osv. Så vi byggede en søgemaskine op, som gjorde det ultra nemt for dem at finde den her medicin og finde ud af, hvem det var, de skulle ringe til. Så er logistiksystemet sådan en sidedel, den gider jeg ikke komme så meget ind på, og så har vi Nyborg, som er en fed guide-app, men det er ikke så meget med emnet i dag at gøre, så det hopper også lige forbi. Fra idé til produkt, opskriften på Midcal. Innoevent startede det. Vi havde en BMI-beregner, vi havde i et projekt, som vi ikke vandt. Det var også okay. Og så gik jeg lidt videre med problemet og snakkede med min søster, som læste sygeplejerske, nogen så færdiguddannet. Og sagde, hvad er det her problem med, hvorfor bliver der regnet forkert, hvad er problemstillingen? Så siger hun, det er fordi jeg ikke kan regne. Så siger hun, kan du ikke regne? Så siger hun, nej, det kan jeg ikke. Eller jeg er i hvert fald svært ved det. Jeg er jo ikke blevet sygeplejerske for at skulle regne, det var ikke lige noget, jeg havde tænkt over. Nu er hun så blevet rigtig god til at regne, skal jeg sige. Hun er også blevet medicinansvarlig på sin afdeling på Glostrup Hospital. Så jeg er meget stolt af hende, og hun kan også sagtens. Men det var bare meget fed insiderviden, fordi medicinberegneren går ind og piller ved noget, der er ret ømt, som er professionel stolthed. For en ting er, at man laver en fejl, og det er man rigtig ked af, det er slet ikke tvivl om. Og man ønskede også, at man kunne have gjort noget for ikke at have lavet den fejl, men meget af det er også stressrelateret. Altså sådan nogle tanketorsks. Og det var jo fedt, at vi kunne få den insight-viden fra min søster, blandt andet også ude på børnehospitalet. Så havde vi idégenerering til det. Nu vidste vi, at der var en problemstilling. Hvordan skulle vi løse det? Det er det sjove, det er det, jeg rigtig godt kan lide. Og så skulle vi skabe et team omkring det i Make, som var passioneret, både Make og på hospitalet. Og det tog et år, og så fik vi kørt derop. Jamen, og så var det markedet selvfølgelig for hospitalet med, og der er sådan 3 generelle hovedregler. Det er, at man skal have vilje, og så skal man være rigtig stædig, og så skal man også være tålmodig. Fordi måden et hospital foregår på, det er bare ikke en måde, man lige vidste, når man bare lige træder ind i sådan en institution. Det er et stort, komplekst system, som kræver også meget af de firmaer, der vil ind i det. Og så skal man, så skal man selvfølgelig være optimistisk. Det er en dobbeltkonfekt. På hospitalet, for os, der var det rigtig vigtigt at finde ud af, jamen, hvem skal vi snakke med her? Jeg var så heldig og privilegeret, at jeg havde fået de kontakter på selve Innoevent. Og det var jo rigtig godt for mig, for dem kunne jeg så tage fat i bagefter og så sige, jamen skal vi så ikke gøre det? Det tog selvfølgelig en masse tid at komme derfra, men vi fik sketchet noget op, og det var vi rigtig glade for. Et andet rigtig godt tip, det er at have en finger på pulsen. Og så skal en hemmelig spion, det er sådan lidt for sjovt egentlig, men altså det, jeg mener med det er, at man skal have en person, som selvfølgelig er i det miljø, men som måske ikke er knyttet, altså er chefen eller er sekretæren eller sådan noget, men er udefra, som kan give dig noget indsigt og vide, hvornår at det er smart at ringe nogen op og bringe ting op. Fordi det er et stresset miljø, du er i. Og hvis du forventer, at du skal ind, og nu skal jeg bare have en masse information, og vi skal bygge det her, det bliver mega fedt, så vil du møde nogle meget passionerede mennesker, der siger, ja, det skal vi, og det bliver også rigtig fedt. Men det bliver bare ikke lige det her tempo, fordi vi skal det igennem en masse led i vores organisation, både ovenover og nedenunder. Så ja, det er også rigtig vigtigt at finde ud af, hvad miljø er det, hospitalet er i. Og med hospitalet, jeg er jo primært havnet på børnehospitalet, der er det utrolig vigtigt at finde ud af, hvordan fungerer det hospital, hvordan er beslutningsprocessen, hvordan er stressniveauet, hvem er det, der tager nogle beslutninger, hvad er det for nogle overvejelser, de har, hvor meget insight-viden har de omkring det her, vi skal til at bygge op nu.
Og det mener jeg opnås ved networking. Altså, jeg kan huske første gang jeg startede på skolen, jeg tror det var en der hedder Adam, han holdt en tale og snakkede også om networking, det var rigtig vigtigt. Jeg kan bare ikke understrege det nok. Altså fordi at networking det er det der gør at det lykkes. Og networking der mener jeg ikke salgstaler nødvendigvis. Jeg mener også small talk. Fordi ja, det er som sagt det er bare vigtigt. Det vi ser det er at når vi er til nogle møder og har været til nogle møder i den her proces, jamen så er vi stødt ind i et problem, og så siger de det ser vi på til næste møde. Og naiv som vi var, så tænkte vi, det er fint, så kommer der jo nok et møde. Det gør der bare ikke, medmindre du selv opsøger det. Og det jeg oplever er rigtig vigtigt, det er, at et møde handler også lige så meget om at forventningsafstemme, hvad vi så gør, og sætte nogle datoer på. Det lyder måske meget elementært, men når man sidder med måske 4 sygeplejersker, en overlæge og andre mennesker, jamen så er det ikke noget, du tænker over, fordi der er ikke nødvendigvis tid til det, så det skal man bare tænke over, det skal du altså have nævnt og ligesom lagt nogle linjer for. Og det der, ja, det ser vi lige på, jamen hvornår. Og så er der også det der med det tekniske og med, at man bevæger sig ind i et miljø, hvor at dem, der skal tage stilling til, om de vil have det eller ej, også skal inddrage andre mennesker. Og det er jo ikke sikkert, at de ved, hvem de skal inddrage. Det kan være, at de har en forventning om det. Men problemet er bare, at hvis den forventning er forkert, så skal der altså sættes et nyt møde op, og et nyt møde op, og et nyt møde op. Så det jeg prøver at sige, det er, at en ting er at sælge sin idé og komme ind og prøve at lave noget. En anden ting er også, at man bliver simpelthen nødt til også at sætte sig ind i, hvad er strukturen det sted, jeg vil ind og prøve en idé af. Og det er super undervurderet, fordi det bliver altså det er et kæmpe problem, og det er en kæmpe institution, der arbejder 10.000 mennesker, så det er altså vigtigt, at man får styr på det, i min optik. Jeg synes, det vigtigste det er at have et godt forhold til chefen, sekretæren og så sin spion. Der er helt vildt mange mellemmennesker og sådan noget, men det er de her, og så personale selvfølgelig, men det er de her mennesker, du vil have den største kontakt til i din testfase og dit feedback frem og tilbage. Chefen, det kan lige på her. Ja, de er ressourcerne for at få det til at ske. I min optik, der er chefen selvfølgelig beslutningstageren, men ikke nødvendigvis på det niveau, du ønsker. Men han er beslutningstageren, som siger, jamen hvor skal vi så tage det hen, eller hvem skal du snakke med? Sekretæren, det er din ressource, og i min optik, der kunne jeg ikke have noget så langt her uden at have et rigtig godt forhold til de sekretærer, der har været. Fordi det er faktisk dem, der måske nogle gange har en bedre forståelse for, hvem det er, du skal snakke med. Også fordi, at der er mange ledere ude på sygehuset, som har vanvittigt travlt, og som måske ikke lige har tid til at skyde dig den information. Så derfor så synes jeg, at sekretæren er rigtig vigtig. Og i min optik, der er hun også en gatekeeper. Hun er jo selvfølgelig også den, der sørger for, at du ikke begynder at spamme en eller anden tilfældig person. Og hun er også den, der lukker ned for din information. Så det er rigtig vigtigt i min optik at have et godt forhold til dem. Så spionen, jamen altså, jeg kalder det en spion, men det er en person, som er lidt udefra, og som måske ikke har magt derinde, men som ligesom kan give dig noget insight om, jamen, hvorfor er det for eksempel, de reagerer på noget. Og det jeg har brugt min gode spion til, det er timing og tips og tricks, og så om den virkelighed, altså til at få en forståelse af, hvad sker der ude på hospitalet. På gulvet, hvis man kan sige det sådan her. Så vil jeg snakke om research, fordi et godt produkt sælger ikke sig selv. Jeg synes jo, at jeg havde en rigtig god idé med medicinberegneren og ungechatten. Og det kunne ikke være noget problem at bygge det. Det var jo simpelt, og det var nemt, og det var lige til. Og dem vi snakkede med, mente også det. Og de synes også, det var en god idé. Og det der sker, det er, at vi for et lille halvt år, det er jo et års tid siden, så begynder vi at gå ind i en testfase med de her produkter. Vi skal finde ud af, jamen, hvad skal rettes til, hvad skal gøres bedre, hvad skal ikke gøres bedre. Og trods at vi var i avisen, og alle sagde, at det var en rigtig god idé, og det kunne ændre livet for folk, jamen, så skete det her. Medicinberegneren, det blev ikke testet nok, og vores ungechat, der var ikke nogen, der blev inviteret til den. Så vores test, de startede ikke. Og dem, der startede, de var bare, altså det var ikke nok. Og grunden til det var jo så fordi, at det her key, vi har været igennem,
Det hed jo, at vi har snakket til lederne, så har der været nogle oversygeplejersker inde, så vi snakkede med IT-folk, vi har været hele vejen rundt, og ligesom fået det at go. Nu måtte vi gerne begynde at teste, og de var på at være med til testen. Og problemet er, at så kommer ned på gulvet, og så er der en sygeplejerske, som siger, prøv at jeg har hjernedødt travlt, og så vil jeg have, at jeg skal til at teste en medicinberegner, og jeg skal til at invitere unge til en chat. Jeg synes, at ideen er god, det er slet ikke det, men det er bare ikke realistisk. Og det har vi slet ikke tænkt over. Vi har bare tænkt, det var en mega fed idé. Selvfølgelig kan den lade sig gøre, de spørger os om den. Vi ved, det er et problem. Vi ved, de er ensomme på hospitalet. Og det vi så gjorde, det var at sige, jamen så må vi jo ligesom tage ned og så snakke med dem på gulvet om, hvordan kan det så lade sig gøre? Hvordan kan det lade sig gøre for jer? Hvordan kan det passe ind i jeres hverdag? Og det var, jeg ved ikke hvorfor altså det virker så logisk for mig nu, altså selvfølgelig skal man det. Men det er, at du snakker med så mange mennesker, og du får at vide, og de burde jo også, dem du har snakket med, selvfølgelig vide, at så bliver det implementeret, det bliver ikke noget problem, men de har jo også en misfortolkning af, hvordan ting er i praksis, når de er på det lederniveau, måske. Så det var det, vi gjorde, og de tiltag, vi blandt andet lavede med medicinberegneren, det var, at vi lavede det viser jeg lige kort, en lille folder, nogle lidt zoomet, hvor vi ligesom viser, hvad er det helt præcis, der sker her. Fordi det, der var i det var læringsprocessen for at skulle bruge det her produkt. De vidste jo godt, hvordan man regnede, men hvordan regnede man i vores? Vi havde også nogle problemer med, at sygeplejersker ikke kan være stressede, eller ikke var på det faglige niveau, som var forventet af dem. Og det, der så skete, det var, at når de skulle indsætte nogle tal, de kunne sagtens regne de formler ud, de havde, og de havde brugt jo deres lommeregner. Men vi begyndte jo at stille krav til, at de skulle vide, hvad det var for nogle tal, de skød ind. Og der løb vi så ind i en ny problemstilling. Det var, at det vidste de ikke nødvendigvis altid, eller også var de stressede og kunne ikke lige huske det. Og det gjorde så, at vi blev nødt til at implementere et hjælpesystem. Så lige at minde om, det er altså det her, du skal indsætte her. Det er altså det her, du skal indsætte her. Det virker super logisk, men hvis du er stresset, og også har rutinen i at bruge lommeregneren, som man har gjort de sidste 10 år, jamen så er det også bare en omvæltning at skulle til at blive bedt om at teste det her produkt. Så vi har også fundet ud af, at meget af det handlede også om at undervise vores testpersoner. Udover det her, så har vi været ude og fysisk undervise dem og bruge nogle eksempler, de er vant til. Så ja, det var for at sige, der er så mange ting, som man siger, det er jo selvfølgelig, det burde de jo kunne, det skal de jo kunne, og det kan de også, men de kan det bare på den måde, de gør det på. Og når vi så tvinger dem til at sætte det i bås for at minimere, at de ikke laver fejl, og tvinger dem til at forholde sig til, hvad det egentlig er at gøre, så de ikke laver de her koncentrationsfejl, som er den største faktor, jamen så skal de også bare lave deres mindset op. Vi har solgt det her til UCL, sygeplejeskolen, og vi er også i gang med at sælge til sygeplejeskolen i Vejle. Og de er jo mega glade for det, men der får de jo så også ind fra starten og lære at bruge det her. Så der er det en helt anden tendens. Men ja, det var lidt det, jeg vil fremhæve med det. Op- og nedtur. Jamen, nedtur, det er jo at blive skuffet over, at de ikke tester det nok, eller få nej 100 gange i træk, som man skal til, altså som man bare får, og det er måske også fordi man spørger de forkerte, det er ikke negativt ment, men det er selvfølgelig ærgerligt at få et nej. Men hvis man er iværksætter, eller man har et firma, man føler, man har et godt produkt, så får man også nogle nej, men i min optik så er det bare vigtigt at forstå det nej, forstå, hvorfor er det, de siger nej. Er det fordi, det ikke er godt nok, eller fordi det ikke er deres spor, eller er det, altså, hvad er grunden? Men det er det, jeg synes, der har været hårdt. Men det, der er det fede, det er jo, at når man arbejder på et hospital, og man laver de her velfærdsprodukter, jamen, så føler jeg jo, at vi gør en forskel. Altså, vi skulle meget gerne sørge for, at en eller anden sød pige ikke får medicinforgiftning. Og hvis vi bare kan gøre det en gang, jamen, så er jeg jo allerede rigtig glad for vores produkt. Kan vi så oven i købet også sørge for, at folk ikke er ensomme, og personalet har mindre stress, og derved kan effektiviteten stige, jamen, så synes jeg, det er det, der er det fede. Og så er det selvfølgelig også at se, at ens idéer kommer fra en idé, og så til et produkt. Og så var det fedeste bare at få sin første kontrakt underskrevet. Det var for vildt. Tips og tricks. Jamen, kend din samarbejdspartner godt og lav en samarbejdsaftale. Det lyder også helt vildt elementært, men problemstillingen er, at når du begynder at lave de her ting, hvis du ikke har en samarbejdsaftale, og der ligesom er blevet lagt nogle klare regler for, hvad forventer vi af hinanden, så kan du, det havde vi ikke i starten, det fik vi så lavet, men så kan du løbe ind i sådan noget, jamen det troede jeg, I tog af. Og når det er sådan noget teknisk, som
som medicinberegner, så er der mange, der ligesom har et ansvar for, hvad de står for, og hvem der tester, og hvad for nogle former skal der være i, og hvad for noget af det feedback, vi har fået, skal faktisk implementeres og sådan noget, og hvem gør det, og hvornår gør de det. Så det er sådan rigtig godt. Og så er det rigtig godt at sætte grænser for dit produkt, skulle der så stå efterfølgende. Og ligesom få sikret, at det ikke stikker af. Det var der også nogle andre, der snakkede om. Fordi det, der kan ske, det er jo, at der er rigtig mange ildsjæle derude, som godt kunne tænke sig alt muligt. I vores medicinberegner, der var rigtig mange læger, der godt kunne tænke sig, at det kunne integreres med promedicin, sådan så de kunne slå alle mulige ting op, og så egentlig automatisk få dem til at regne det ud, uden de overhovedet skulle sætte nogle tal ind. Og der måtte vi jo så bare sige, jamen hvis det skal ske, så bliver det i hvert fald et medicinsk produkt, som skal have en masse godkendelser. Og udover det, så hvad sker der så, når den løber tør for strøm en eller anden dag? Jamen kan du så overhovedet huske, hvordan du regner? Så det var ikke vores formål med appet. Vi kunne selvfølgelig have forfulgt det, og det var en skide god idé til at kunne lave det perfekte produkt, men det er bare ikke det perfekte produkt, der nødvendigvis er det, der er brug for. Og så synes jeg bare også, det er vigtigt, at man får snakket med folk, small talk, fordi det er også der, alle de der guldkorn kommer, som du ikke kunne have tænkt dig til, fordi at de er på gulvet, eller de er fra en anden baggrund, eller de har intet med apps at gøre, eller de har intet med medicinsøgninger at gøre, eller de har intet med beregninger at gøre, men de har bare en god idé til noget, der kunne være smart. Så det er igen networking. Det synes jeg, at vi har fået rigtig mange gode guldkorn på. Og så synes jeg, det er vigtigt, når man arbejder med et hospital, at spørge, hvordan folk har det, fordi tit så er de altså rigtig stresset, og de bliver faktisk rigtig glade, hvis man lige spørger, hvordan de har det, og lige siger tak for den hjælp. Det lyder helt elementært, og der er mange, der tager det for givet, men det er faktisk skide vigtigt. Fordi det er ikke sådan, at sygeplejersken får mere løn for at teste mit produkt, eller invitere unge mennesker til vores chat, så de kan få det bedre. Det får de bare ikke, og de har 1000 ting, de skal tage stilling til i forvejen. Så jeg føler også, at dem, når man ligesom siger tak og ligesom værdsætter det, jamen så får du også personale med. Og ja, det er elementært, men for mig er det rigtig vigtigt, og jeg har også fundet ud af det. Så lige en fed historie. Hvor lang tid tager det at flytte et færdigt produkt, altså medicinsøgning, som blev færdig her i februar sidste år, til en OH-server? Og nogen, der har et bud? Det er et år. Nej, dog ikke. Har du et bud, Pakker? Nej. Ej, det tager 6 måneder fra det er helt færdigt, og alle ved, at det skal bare derover, og man har også snakket med IT-folkene. Det tog 6 måneder, og vi kan ikke rigtig forklare hvorfor, men det tog det. Så det er ligesom for at understrege, at det der med tålmodighed, det skal man bare acceptere. Tålmodighed er også dyrt, fordi det er penge, du bruger på at sidde og vente. Der er det bare vigtigt, at man sørger for, at man har noget at lave imens. Men det tager lang tid. Og det er forventeligt. Jeg ved, at IT-afdelingen har ikke haft interesse i at forhindre os eller forsinke det. Der er bare 1000 ting, de skal. Og man er bare ikke nummer 1 på listen, når man kommer som en eller anden random gut udefra. Hvilket også er okay. Målet med vores medicinsøgning, det var, at vi skulle have 40 personer om måneden, der brugte det. Altså fagpersoner. Til at slå op. Det vi nåede, det var 1262. Vi launchede det i februar, og måneden efter, 1. marts, der var der 1262, der brugte det. Så det er jo også mega fedt. Altså ting kan også stikke af og blive brugt meget mere, end vi nogensinde havde drømt om. Hekla siger allerede, at de kan mærke, at der ikke er så mange efterspørgsel, vi ikke ringet så meget op, og er mega glade for det. Så det er bare for at sige, selvfølgelig kan det lade sig gøre, og det er fedt, når det sker. Og så er det egentlig bare spørgsmål, og I spørger bare løs om alt. Det skal selvfølgelig siges, at der er jo, udover et samarbejde med sygehuset, så har vi jo også haft advokater indover, vi har haft, James var så fin og sørge for, at jeg kom til London, og det var jeg rigtig glad for, og jeg har også mødt nogle rigtig spændende mennesker vedrørende velfærdsteknologi, og især det juridiske. Så hvis I har nogle spørgsmål til det, så spørger I bare løs. Ja, det var det. Ja. Den her MedCap, altså hvad bruger sygeplejerskerne på deres egne telefoner? Ja? Nej, det gør de ikke. Nej, det gør de ikke. Nej. Børnehospitaler har indkøbt nogle tablets. Ja. Vi har også bygget dem nu, så den fungerer på computeren. Ja, okay. Men børnehospitaler har købt tablets i testperioden, og det er så også dem, de bruger nu. Vi tester det stadigvæk. Ja. Vi har en intensiv test, som vi forventer at slutte her den første i næste måned.
For ligesom at få klarlagt, vi havde nogle gode indicier på vores test, at det hjalp, og det var et godt redskab. Og nu er der så kommet kræfter og energi til at sige, jamen så lad os få det kørt intensivt testet igennem. For ja, det sygeplejerskerne siger, det er, at jeres produkt er rigtig irriterende. For det tvinger mig til at stresse ned og lige tænke over, hvad fanden er det egentlig, jeg lige laver nu, og ikke kører på autopilot. Det kan faktisk godt være frustrerende, men de er faktisk rigtig glade for det. Det er bare irriterende, siger de den første uge, de skal teste. Fordi der er den læringsproces, plus at det er bare irriterende, at de ikke kan huske, hvad det er. Så ja. Må jeg lige komme med en kommentar til det der med de 6 måneder? Ja. Altså når vi flytter noget fra men bare lige sige, når vi flytter noget fra en virksomhed over, så sker det fra en dag til anden, ikke? Det er også et spørgsmål om, at hvis man udvikler noget med et hospital, så skal man sørge for at få IT-afdelingen med fra dag 1, og ikke fra dag 27 eller dag 127. Så det handler også om den der infrastruktur, man lægger i et projekt, ikke? Men jo, det er helt korrekt. Altså det vi havde gjort, det var, at de havde sagt, om vi kunne bygge det her, og så sagde de, det kunne vi godt, og så sagde de, hvad server skal det ligge på? Jamen det kan bare ligge på jeres, og så sagde jeg, er I sikre på det? Ja, det var de rimelig sikre på, men det skulle de lige få høre sig om. Og vi begynder at udvikle det, og så en måned efter, der var vi færdige med at udvikle det. Og så sagde de, nu, vi har det klart nu. Og så er det nemlig det der med, at det skulle ligge på deres server. Selvfølgelig skulle det, fordi at listen er yderst fortrolig, og hvis vi skulle levere server, der kunne leve op til til de krav, så blev det ikke os, der leverede det i hvert fald. Så det, selvfølgelig skulle det være på deres server. Og så er det bare den proces, så skal der bestilles en server, og så skal det lige flyttes over, der skal lige tildeles nogen. Men det var ikke for at forsvare byråkratiet, fordi jeg tror, jeg ved godt, det er det. Ja. Men det er bare for at sige, at selvfølgelig er der noget byråkrati, men det er også vigtigt, som du siger, at man skal altså også tænke over, hvad for nogle ressourcer skal jeg også have fra deres side, for at det her kan lade sig gøre. Jeg har et spørgsmål mere. Ja. Det er mit sædvanlige spørgsmål. Godkendelse. Ja, det er rigtig godt, du siger det. Jeg har jo mødt Jesper Lachmann før, vi har snakket rigtig meget om det her, og det er fordi, at medicinberegneren bevæger sig i et farligt område. Og det er det jo fordi, at den administrerer medicin. Så hvis den nu laver en fejl, hvad er det så, vi gør? Hvor ligger det henne i det her spektrum om vedrørende godkendelser? Det vi har gjort, det er, som vi også snakket tidligere om, vi har snakket med OH's advokater, vi har snakket med Sundhedsstyrelsen, vi har snakket med vores egne advokater, og så har jeg været i London, hvor jeg tog det med den advokat, jeg havde refereret til tidligere, vedrørende sikkerhed af det. Vi har fået at vide, at i og med, at vores produkt ikke analyserer nogen tal, altså det vil sige, at vi tager noget, der er fuldstændig, altså reglerne for de her, for de her formler, er fuldstændig afprøvet, og de er dem, man har brugt de sidste 100 år. Så selve formlerne er ikke et problem. Det vi gør, det er, at vi tager egentlig bare de formler, og så fjerner vi plusserne, så I ikke kan se dem, og så har vi felterne, hvor vi er. Så har vi noget information, så de kan se, hvordan gør den det. Men det er tal, de sætter ind. Det er ikke nogle tal, vi vurderer. Det er nogle tal, de har fra en læge, som har vurderet, at det skal være de tal. Og så bruger vi nogle regneregler, som er fuldstændig overens med gængs lovgivning, og så kommer den ud med noget. Så rent teknikmæssigt, der er vores medicinberegner på niveau med en lommeregner. Og kodemæssigt, der er vi nede på et niveau, hvor det er blevet vurderet, at det kan ikke gå galt. Rent strukturmæssigt, altså inde i appet kan den ikke lige pludselig lave et plustegn om til et minustegn, eller noget teknisk. Det er det blevet vurderet til, det ikke kan. Så længe at vi ikke begynder at beregne, at ud fra vi har noget, der hedder en overflade, vi kan beregne noget overfladeareal. Det er en formel, det er ikke noget, vi vurderer. Havde vi nu skulle vurdere, hvis de har skrevet højden, og der ikke var nogen formel, der vi siger, jamen vi mener, fordi vi har testet på 1000 mennesker, at så må det være det her, der er overfladearealet. Altså en tænkt situation, jeg kører op lige nu. Jamen, så havde det skulle være igennem alle de her intense test, fordi så er det os, der begynder at analysere noget. Så det, der er blevet vurderet til, det er, at det er et værktøj, assisterende værktøj på linje med en lommeregner, bare smart. Og med smart, der mener vi, at der er noget hjælp i, der er nogle felter i. Vi har også noget enheder, hvor de vælger enheder. Og der går vi jo ind og laver nogle låsemekanismer, som hedder, at du kan ikke tage internationale enheder og blande sammen med milligram og sådan noget. Og det er helt, altså vi er nede på et meget lavt niveau. Altså medicinberegneren er ikke en ny opfindelse. Det er bare en smart måde at gøre det på, som stiller krav til personalet. Ja.
Jeg ved ikke, jamen vi kører med dig, Jesper. Har du fået en produktansvarsforsikring i forhold til de her ting, tænker jeg som virksomhed? Ja, okay. Altså vi har jo et produktansvar, vi skal have, hvis det utænkeligt skulle ske, som vi ikke havde kunne forudse eller kunne få af vores advokater til at se. Et eller andet utænkeligt. Ja, det har vi. Okay, for rent juridisk, så ligger ansvaret ved, fordi vi er nede på lommeregnerniveau, så ligger ansvaret på sygeplejersken. Da vi mener, og da det er blevet vurderet til, at hvis det her app laver fejl, det kan det ikke som udgangspunkt. Så det må være inputtet i den, altså hvis de har tastet noget forkert og valgt en forkert enhed, der er fejlen. Det er sådan, det er blevet vurderet. Ja. Hvad er det for en proces, I så har været igennem med Sundhedsstyrelsen? Altså har det været rimelig klart svar? Eller har det har været meget klart svar. Okay. Men det er også været rimelig sikre på. Ja, altså, og det er fordi, at når man skal forklare om den her medicinberegner og sådan noget, så altså, det er bare ikke den dybe tallerken. Det er det bare ikke. Altså det er stille og rolige formler. Gængs lommeregnerkode, som er basalt i alle systemer. Vi siger også på hospitalet, at de devices, de skulle have lov eller lyst til at købe fremadrettet, vil vi have i test først en af dem, for at sikre, at det firma, der nu har lavet det her, ikke har været inde og lavet et eller andet kode, som i det Android-systemet, som gør, at det kan fuck up. Okay. Og hvorfor er det så, at I har haft jurister på? Det lyder som om, at det har fyldt meget. Ja, men det har det også. Og det er blandt andet på grund af, at vi får... Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg var til møde med Jesper Lachmann, og det var hans ansvar at sørge for, at vi lever op til det. Så det er noget, der ligger tungt på os, også hvis vi skal sælge til skolerne. Altså, det er sikkert ikke. Så selvfølgelig har det et ansvar, fordi laver den en fejl, og det er lige tilfældigvis var man morfin, så er der altså nogen, der dør. Så det er bare noget, du skal være sikker på, at du er dækket ind, og du har taget de nødvendige sikkerhedsforanstaltninger for, at dit produkt ikke gør det. Og så skal du bare også sikre dig, at andre er enige med dig i det juridisk. Ja. Hvordan har I tænkt jer at sprede den der MedSearch, var det ikke den? Jo, jamen... Ja, altså, jeg er gammel intensivsygeplejerske, og dele med på lang tid på at ringe rundt efter medicin. Ja, jamen der er vi jo så privilegeret, det er jo det, der er det fede ved at arbejde med sådan et sygehus her. Det er jo, at hvis man leverer noget, der er fedt, så har de en helt naturlig interesse i at dele det. Det er Thomas Croft, der er ansvarlig for hækleafdelingen, så vidt jeg lige ved. Og han har jo så sagt til mig, fordi vi kom med en helt åndssvag lav pris, så vi lige mente, det tog jo. Det kunne ikke være så svært, og det var det. Så det brugte vi en masse af vores fritid på at bygge det her medicinsøgning. Og så er hans naturlige reaktion selvfølgelig at få det spredt ud og kontakte hans netværk, også af farmaceutiske afdelinger rundt omkring i landet, og sige, hallo, nu har vi det her, vi har nogle sindssyge tal, vi forventede 40. Det viser sig, at der er mange flere, der står i problemstillingen, og nu er der et godt værktøj, som også gør, at den problemstilling kan løses hurtigt. I stedet for så måske at lægge den på hylden og fjerne ansvaret. Så ja, det er jo det fede ved at arbejde i det her miljø. Ja. Jeg havde bare et spørgsmål om hensyn til det der med sikkerhed. Ja. Er der en log, eller sådan, altså gemmer den de indtastninger, der har været? Ja, altså vi gemmer dem, vi har en development log, hvor vi gemmer alt, hvad der bliver tastet ind. Og det gør vi selvfølgelig, fordi det er i testfase. Vores idé er egentlig også, at vi så i release forhåbentlig har en log, vi vil gøre åben, så hospitalet i tilfælde af, at der er en, der har tastet noget forkert, ja, det var det, jeg tænkte. kan gå tilbage og ligesom sige, hvad tidspunkt var det? Kan du huske, hvad tablet det var? Jamen, det var den her. Og så kan vi ligesom hive det ud, for også at kunne bidrage til, at der ikke sker de fejl. Ja. Fordi det fedeste ved det hospital, hvad angår medicinregning i min optik, det er jo, at der er sådan et virkelig godt apparat omkring, når der sker en fejl. Altså det bliver indrapporteret, og man finder ud af, hvorfor sker det, er det arbejdsgang og sådan noget. Så der vil vi jo helt klart bidrage. Ja. Ja. Du havde sådan en pointe med at invitere, eller snakke med IT-afdelingen, hellere dag end dag 27. Det var Jesper, ja. Undskyld. Men det er rigtigt, hvad det var en god point. Ja. Nå, men det er bare, hvordan har det været eksempelvis i den her ikke sammenhæng? Fordi at der er også nogle gange, at der netop bliver sagt, at der kan være et meget potent forhold mellem altså jeg synes ikke udviklingsafdelinger og IT-afdelinger. Altså jeg synes overhovedet ikke, vi har haft noget problem med dem. Altså det har ikke været sådan, at vi følte, nej. Det der har været, det er, at der har været en frustration over, at vi ikke har kunne i starten kunne forstå, hvorfor tager det så lang tid.
Ikke? Altså. Og det er også det, du møder igennem, når du træder ind. Ikke? Det har taget 3 år at lave de her ting. Det har det ikke taget at bygge dem, kan jeg bare fortælle. Det er jo alt, altså processen og at komme ind og evalueringen og alt sådan noget. Det er det, der tager tid. Ikke? Så det, jeg synes, det var rigtig god. Vi altid kunne ringe op og lige spørge, hvad er det, der sker og sådan noget. Jamen, det ligger ved ham her, og han er altså travlt. Så ja, altså, det er jo ikke sådan, så hele verden drejer rundt om jer. Men føler de ikke, at du overfører, eller I overfører ansvar, lægger ansvar over på deres skuldre, hvis du skal lave et opslag for din app i deres system? Appen har ikke lige noget med IT-afdelingen at gøre. Det er jo bare noget, vi har. Altså det, der har med IT-afdelingen at gøre, det var det her medicinsøgning. Ja. Chatten, den ligger på vores egen server. Og det gør den, fordi at vi arbejder på at få flere hospitaler med, for at skabe et større forum. Blandt andet også nogle i London, de vil også gerne have det med. Vi skal til Silicon Valley og brief det også, hvilket er mega fedt. Så det er derfor, at det for os at sikre, at det har der også været noget snak omkring IT-systemer og snakke sammen og sådan noget. Hvis det lå på UH, jamen hvad gjorde vi så, hvis vi ville inddrage nogle flere og sådan noget? Så bliver vi nødt til at have noget man in the middle server måske. Og så synes vi egentlig, det var smartest, at vi tilbød det som en del af vores løsning. Andre spørgsmål? Fede produkter. Tak. Jamen, jeg håber, I kan bruge det.